I Vissenbjerg på Fyn ligger terræet, hvor vi skal med Jonas rundt og høre om terræets dyr og arbejde med naturbevarende projekter. Velkommen i terræet, og vi skal ind og se på nogle forskellige krybdyr. Og vi har også andet end krybdyr, så herude er der både fugle og aber, som hopper rundt mellem folk. Skildpadder, der går rundt på gulvene, og leguaner i toppen af træerne. Det er også derfor, vi mange gange har de her pattedyr og fugle ind imellem. Det er altså for at narre folk lidt til at kigge de rigtige steder hen til, hvor krybdyrene også er. Det er en kæmpe en, vi står ved her. Hvad er det for en? Det er en grøn anaconda, og den grønne anaconda er den tungeste slangeart i verden. Og hende herinde, hun er jo, hun vejer vel omkring de små 100 kilo, måske lidt over, måske lidt under. Vi tager hende ikke lige ud og vejer hende så tit. Og hun er omkring de her 4-5 meter lang. Sidste gang vi vejede hende, det var i 2020, og der vejede hun 85 kilo. Hun er ikke blevet mindre siden der, så det regner bestemt med, at hun ligger omkring de her en små 100 kilo på nuværende tidspunkt. Hun kan blive endnu større, kan komme helt op omkring de her 8-9 meter lang, og kan komme helt op over 250 kilo, så hun er altså ikke stor endnu. Men der kan man også se der, hvor lummer den egentlig er. Sådan en anaconda, den har øjnene op og oven på hovedet. Og det gør jo, at den behøver kun at lige at stikke et par små få centimeter op over vandskorpen, for at rent faktisk at ligge og lure. Så når der kommer et byttedyr, kan man nu forestille sig, at der kommer et byttedyr ned for at drikke ved vandet, så vil der ligge 5 meter under vandoverfladen, man ikke ville se, som lige kommer farne op og river fat i byttet og trækker det med ned, kvæle det under vand og så sluge det. Så rigtig lummer slange. Hvor stor det bytte kan hun tage? Jamen det er forskelligt. Vi bruger hjorte, der vejer op til de her en 16-17 kilo, og nogle gange så geder, høns, kaniner og så ned til rotter. Så det er ikke det samme altid, at hun får at spise. Men hvis hun får sådan 16 kilo? Ja, så kan der godt gå en måned eller to, før hun er ved at have noget igen. Og vi vil gerne have, at hun får lidt oftere end det, for at folk kan se det. Så vi bruger oftere kanin eller høne. Det er også det, vi får mest hjem af. I orden, når vi får forfalk af, de er ikke altid, nogle af dem vejer 20, 30, 40 kilo nogle gange, og derfor kan det være lidt problematisk, fordi så vil hun ikke æde noget i et halvt til et helt år nogle gange bagefter. Hvad er det for en, der bevæger sig rundt hernede på bunden? Det er en frynseskildpadde, og den har offeret muligheden for at kunne trække hovedet ind under skjoldkanten, ligesom man kender fra landskildpaddearter. Så her, der laver den en halsvending. Så den her gruppe her, de hedder halsvender, og så den trækker hovedet sidelæns ind under skjoldkanten. Og på den måde gemmer sig under skjoldet. Den kan ikke trække hovedet lige ind. Der skal man vende i stedet. Og nu skal den lige have luft. Så der kan man se, der har den indbygget snorkel, så den kun lige stikker snudeskaftet hen over vandoverfladen. Det er derfor, den har den der lange næse, sådan, så den kan få luft, uden at skal stikke hele hovedet op til et eventuelt rovdyr, der måtte ligge på kanten. Den længste slange, vi har, det er netpytonen herovre. Og det er den, der er registreret den længste slangeart i verden. Men fordi at det er en slange, som ikke lever i vand og ikke bliver nær så tyk, så ser den altså noget mindre ud, selvom den er meget lang. Den længste registrerede, den var lige over 10 meter lang, og det er den længste registrerede slangeart. Det er altså ikke anaconda. Men den har jo et familiemedlem herinde. Det har den. Det er den lille Stimsonspyton. Og faktisk så har vi den store slange her for egentlig at få lov til at udstille Stimsonspyton. Netpytonen, grøn anaconda, sådan rent zoomæssigt, avlsmæssigt, der er de ligegyldige. Det er ikke nogen, man nødvendigvis ønsker at lave super meget avl på, fordi der er ikke noget avlssamarbejde. Det er ikke svært at lave dem. Det er ikke så, de er ikke specielt truede i naturen. Men det er den lille Stimsonspyton. Men publikum synes bare ikke, at den lille brun slange nødvendigvis er særligt spændende at kigge på, så derfor så har vi snydt lidt ved, at vi har den største pyton ved siden af en af de mindste arter af pyton. Og den kommer fra Australien, og den er der faktisk stambog på, fordi at man kan ikke få dyr fra Australien af, og derfor så vil man jo selvfølgelig gerne afle dem i fangenskab for at sikre sig, at man har en sund genetisk population i zoologiske haver, sådan så man ikke skal have dyr ind ude fra naturen af. Og grunden til, at der er to, det er jo, fordi det er jo smart med en han og en hund. Og de lægger nogle æg? De lægger æg, ja. Pythoner er æglæggende, hvor boa er levende fødende. Okay. Jeg troede, alle slanger var æglæggende. Ja, der kan du bare se. Det er sådan en gængs idé, som rigtig mange har. Slanger, de lægger æg.
Og dem, der ikke lægger æg, alle dem, der føder levende unger, det er jo så pattedyr. Det er noget mere vrøvl. Pattedyr kan også lægge æg. Der er myrepindsvin og næbdyret fra Australien, som er æglæggende. Men ungerne dier, altså patter, derfor pattedyr. Ingen krybdyr har patter, derfor ikke pattedyr. Men det har ikke noget at gøre med, om man er levendefødende eller ej. Her der kan man se slangens bagben. Og det er fordi, det her det er et skelet fra en pyton. Pytoner og boaer, det er de ældste grupper af slanger. Og de har stadigvæk bagbensrester, som levn fra fortiden. Slanger de har en fælles forfader med øgler. Og øgler og slangerne de har udviklet sig lidt forskelligt. Man mener, at dem, der bliver til slangerne, begyndte at jage byttedyr, der gik under jorden. Og derfor sad benene i vejen. Og i over millioner år, der blev de udviklet fra. Men pytoner og boaer har altså stadigvæk to små rester, som levn derfra. Her kan man se tænderne inde i munden på slangen, fordi at der ikke længere er en tandskede ud over tandsætningen, og derfor så er det synligt. Og her på skelettet der kan man jo så se slangen. Det er en aflang eller en lang ryggrad og masser af ribben ned igennem. Der er ikke et brystben, ligesom vi har, og det gør, at brystkassen kan udvide sig, og byttedyret kan passere ned igennem. Men indre organer er de samme, som vi har. Der er hjerte, der er lunge, der er lever og så videre der ned igennem tyndtarm, tyktarm og det hele. Og når man kommer ned igennem slangen, så vil pøllen komme ud lige hernede bagved, hvor man kan se det sidste stykke af slangen. Det er faktisk kun det stykke, der er hale. Så en slange er heller ikke en stor muskel. Slangen, det er et dyr med et skelet, med muskler, med indre organer, præcis ligesom os. Øjlen her, det er en næsehornsleguan. Og næsehornsleguanen, det er en øjler, ligesom der findes varaner, fireben, geckoer, leguaner, skink osv. Så er der altså også den her, eller så er der også leguanfamilien. Og næsehornsleguanen her, det er en af de største leguanarter, der overhovedet er. Det er nok den tungeste af dem alle sammen. Og næsehornsleguanen her, den står jo herinde fint og skyder lidt ryg og puster sig lidt op, og vi kan se her, der er mange, der tænker, at når man så er i nærheden af sådan en her, så skyder den rigtig ryg og rigtig gør sig til, og elsker simpelthen bare at blive nusset og pusset, og når man nusser den nede på hagen, så puster den også lige hagen en lille bit smule op. Og det er jo altså ikke det, det betyder. Det her, den gør her, bare ved at den står og retter sig, det er for simpelthen at signalere til mig, hvor stor den er. Så den truer mig faktisk lidt. Det er lidt ligesom en kat, der står og skyder børster for at signalere den størrelse. Halen her, den er bukket fint op, så den kan bruges som pisk. Så hvis man bliver ved med at irritere, så kan halen altså bruges til at slå med. Og nede under foran, der sidder der et lille ben hernede, som gør, at man kan puste op hernede ved at simpelthen trække det her lille, den her lille knogle her fremad. Og på den måde gør, at man ser lidt større ud. Og det er altså ikke, fordi man vil nusses, og øjnene lukkes ikke, fordi man nyder det. Men fordi, at her, der tolererer den stress, den påvirkes med af min tilstedeværelse. Så når jeg står her, så påvirker jeg dyret. Og vi vil altid påvirke dyret, selvom det ser ud som om, at det her er nussepusseri, så er det bestemt ikke det, den kan lide. Og lige så snart jeg går ud, så vil den altså også begynde at sænke sig igen. Nu er vi ved vores stråleskildpadder, som kommer fra Madagaskar. Og stråleskildpadderne her, det er sådan en lidt anderledes historie. Nu snakkede vi jo tidligere om Stimsonsbytteren, hvor man vil avle for at have dyr i fangenskab. Så her der er problemet faktisk, at man får for mange fra naturen. Så stråleskildpadderne, vi har her, der er kun to af dem, som er klækket i fangenskab. De sidste de er blevet konfiskeret, hvor smuglere har prøvet på at smugle dem ind til Kina. Så de er taget i Hong Kong Lufthavn. Og problemet er ved at være så stort, så de europæiske zoos kan næsten ikke følge med. Der er svært ved at finde plads til alle de her stråleskildpadder, som bliver taget i tolden. Og ved at blandt andet kineserne har fået bedre økonomi, så går de mere efter traditionelt mad, og det er sådan noget som skildpadder. Men mange af de asiatiske arter, de er desværre ved at være udryddet. Og i stedet for, så får man så lokalbefolkningen på Madagaskar til at indsamle sådan noget som stråleskildpadder. Og stråleskildpadderne, de bliver så smuglet ind til Kina eller til det asiatiske marked. Og det er desværre i så stor en grad, at man ikke kan følge med i saucene, når de kommer ind. Og man kan ikke bare sætte dem tilbage på Madagaskar, fordi man ved jo ikke, hvor at de er blevet indsamlet henne. Og når det er, at man
lige pludselig tager nogle store konfiskationer, hvor der er flere hundrede dyr, så er det også vigtigt at forstå, at de her dyr går jo ikke rundt sammen, så hvor lang tid har det taget for smuglerne at samle dyrene, før end at de har haft nok til, at de har ville sende dem afsted, det ved vi ikke. De kan også være eksponeret for forskellige sygdomme, ved de lige pludselig er blevet pakket flere hundrede dyr i en kuffert, og det gør jo altså desværre, at man kan risikere at introducere sygdomme i naturen, hvor det er, at de ikke naturligt hører til, og det gør jo, at den naturlige bestand der så kan gå hen og blive presset. Så desværre så er der lidt for mange af dem i fangenskab. Hvor får I dem fra? Jamen, de er fra Hongkong, dem her. De er blevet konfiskeret, og en stor gruppe er så blevet sendt til europæiske haver, og der er vores fra. Og to af dem er klækket i Rotterdam Zoo, altså hvor de er fangenskabsopdrættet dyr, men de andre er desværre fra naturen. De indgår så i avlsamarbejde, sådan så at man har en sund og genetisk population i zoos, og skulle de så blive udryddet på et tidspunkt, og det gør de formentlig, så har man stadigvæk dyr, man kan sætte tilbage til Madagaskar, hvis de skulle forsvinde fuldstændigt. Er der fare for, at de forsvinder nogen steder? Der er fare for, at de forsvinder. Man estimerer, at der går ganske få år, så er der ikke flere stråleskildpadder tilbage på Madagaskar, fordi at de simpelthen er blevet indsamlet. Man har dyr, som egentlig er klar til at blive udsendt i naturen igen, men problemet på de her stationer, hvor man gerne vil lave udsætningen, der har man altså ikke områder at sætte dem ud i, fordi så kunne man lige så godt gå ud og aflevere dem til lokalbefolkningen, for at de så kunne indsamle dem en gang til, og så sende dem ud i internationalt farvand til store fragtskibe, som bare ligger og venter. Hvorfor samler man egentlig sådan nogle op i naturen og tager med hjem? Vil man ikke kunne købe dem i en dyrehandel i stedet for? Nej, det er ikke for, at de skal sælges som, til dyrehandler, dem her. Det er grunden til, at dem her de bliver smuglet, det er simpelthen fordi, at de vil blive spist. Så det er ikke for, at de skal ud og være kæledyr et eller andet sted. Og selvom det er et kæledyr, eller om de bliver spist, så er de stadig forsvundet fra naturen af. Og det gør jo altså, at dyret er væk derfra. Og så er det uanset, hvad pokker det så end bliver brugt til, om det ender i en zoo, eller om det ender i, hos privatfolk, eller om det ender på spisebordet. Dyret er stadigvæk fra naturen. Hvis så de forsvinder ud i naturen og skal tilbage igen, så sætter man bare nogen tilbage, selvom man ikke har styr på. Jo, det der så bliver problemet, det er jo, hvis man skal sætte dyr tilbage igen, så skal man rehabilitere dem. Og det vil sige, at man skal først ud og eksponere dem for de bakterier og viruser og sol og vejr og vind, som der måtte være på lokaliteten. Og det kan altså tage nogle år, før at man får dyr, der så er klar til at sættes ud i naturen igen. Og problemet det er jo, at jo længere tid der går, desto flere er der jo penge risikerer der også at komme med det. Og så ender det altså med, at man lige pludselig står med nogle områder i naturen, som er blevet ødelagte, fordi der er blevet lavet marker eller andet undervejs, og det gør jo, at man så ikke har nogen steder at sætte dem tilbage igen. En del af problematikken med dyr, der skal tilbage til naturen, er jo ikke kun manglen på dyrene, det er også manglen på steder, hvor dyrene kan leve naturligt. Det kan jo godt være, at en tiger er truet, men det hjælper jo ikke noget, at vi kan lave masser af tiger i fangenskab, hvis det er, at vi ikke har nogen steder at sætte dem hen, og at naturen ikke kan bære det. Og det er det samme problematik, der er ved det her. Og så længe at det er, at lokalbefolkningen de kan tjene mere end en årsløn ved at indsamle et par dyr, jamen så gør de jo selvfølgelig det. Det er jo steder i verden, hvor der altså er sult og andre problemer, end som der er her i Danmark. Og så længe asiaterne vil betale, jamen så får man jo altså desværre også nogen, der vil indsamle dem. Og nysgerrig er det også, kan jeg se. Ja. Jeg kan i hvert fald mærke, at de er lidt efter mine sko. Ja, men det er alt nyt. Det kunne jo risikere at være mad, så det skal smages på. Og det her det er jo sådan en art, som er lidt sjov, fordi mange gange så kan de finde på at rejse sig op, hvis man nusser dem. Så nogle gange så kan man godt få sådan en idé om, at de kan lide at blive nusset lidt med, fordi de retter sig op, når man nusser dem. Men det gør de altså også, når der er vand, der rammer på dem. Så hvis det regner, så retter de sig op, og så breder nakken ud. Formentlig for at få vasket parasitter og andre små irriterende ting af deres hud, der er inde under. Og her der gør de jo det helt klassiske med deres skjold i modsætning til frynseskildpadden. Her der kan hovedet trækkes ind under udhænget, og forbenene sættes op foran og dækker udhænget af. På forsiden af forbenene der har de så store kraftige skæld, som beskytter mod rovdyrs tænder og klør. Og sådan er der rigtig mange forskellige landskildpadder, der gør.
Hvor gamle bliver de her? Ja, faktisk så er det den, der er registreret verdens ældste art. Og den ældste, den var 188 år gammel. Så det er jo også sådan noget, man skal jo tænke sig godt om, hvis det er, man går ud og anskaffer sig skildpadder som kæledyr. Det er jo ikke sikkert, at ens tiboldbørn gider passe dem. Og det her, det er grunden til, at man ved, at den blev så gammel, det var fordi James Cook forædrede det til Tongas kongefamilie, og derved der har man skrevet dem i gavebøgerne, og så havde man en fuld registrering af deres liv. Nu er den jo i fuld gang med dine bukser her. Ja. Det vil jo ikke ske ude i naturen. Der er ikke nødvendigvis. Altså, hvis du står længe nok, så vil de nok prøve at tage bidder af dig. Men det er ikke, det er jo ikke, fordi den er ondsind, og det er ikke, fordi den går efter mine fingre, men vi kommer jo også med mad. Nu er der noget nyt i anlægget, og derfor så tænker de, kan det spises? Vi prøver lige. Så når man står stille herinde, så begynder de også at stå og knuppe op af en og sådan noget. Også både for at få renset deres skjolde, det gør de også ved træstammerne herinde, så går de simpelthen og knupper deres skjolde i dem. Og de går også meget efter kanten på skoene rundt om og ens bukseben. Men de er meget opsøgende. De er lidt sjovere. Man kan også se, når de tøffer rundt herinde, så nogle gange, når de kommer hen under træstammerne, så begynder de at gå og knuppe skjoldene. Hvorfor præcis de gør det, det ved vi ikke. Men det gør de. Og det, når det regner, så retter de sig op. Og så det kan være formentlig for at gå glat af deres skjolde eller sørge for, at der ikke er noget, der sidder fast i det, men vi ved præcis ikke, hvorfor det er, de gør de der ting. Er de her fuldt udvokset, dem der er henne? Nej, de kan blive noget større. Så det bliver en forholdsvis stor skildpadde, men de er ved at være kønsmoden. De har en eminent lugtesans, så selv når man gemmer ting for dem, så opdager de det faktisk, og så finder det. Og se, nu ligger der guleroden der, halvt under nogle blade der, og alligevel, de skal nok finde det. Og hvis vi gemmer det, vi har prøvet at lave, hvor det er, vi har gemt nogle stykker med frugt under blade og så videre, de finder dem og spiser dem, og det er altså ikke kun ved tilfælde. Nogle gange så er det også fordi, at de simpelthen kan lugte sig frem til dem. Der er ikke sådan en helt stor kamp om det her. Nej, igen, så er de jo heller ikke, det er ikke nødvendigvis sociale dyr jo. Altså, man kan godt finde dyr, der ligger sammen i naturen, hvor det er, de ligger mere end en. Men mange gange så er det jo fordi, der er mere end en, der har fundet et lille sted, hvor det er, der er godt at ligge, hvor solen lige står nede på det rigtige tidspunkt på dagen. Og hvis man så lever i samme skovområde, jamen så vil man jo finde formentlig det samme. Det samme, når der regner, og der er pytter rundt omkring, så kan vi godt finde på at ligge og bade lidt i samme pyt. Men det er jo ikke, fordi de elsker hinandens selskab, men nok mere, fordi de har fundet det samme, der lige de kunne drage fordel af. Nu er vi ved øjlernes gigant, nemlig komodovaranen. Det er verdens største øjleart, og komodovaranerne, de lever jo, som navnet indikerer, på Komodo. Men også Rinca, Flores, Padac, Guillemontang og så Komodo. Der er den største population af komodovaraner, der er i navnet. Komodovaranerne, der har lige sat nogle kameraer op inde hos dem. Og grunden til, at der er blevet sat kameraer op, det er, fordi vi har en studerende, en biologistuderende, som er i gang med at kigge på adfærd, hvordan og hvorledes, at komodovaranerne interagerer, og hvordan de opfører sig i forhold til foder. Fordi at de bliver fodret sammen, hvilket er en lille smule atypisk. Så han ser på forskellige adfærd ved forskellige typer af foder, og hvordan de agerer derefter. Og selvom det måske ligner, at det er hyggeligt, at man kan gå og nusse og pusse med de her komodovaraner, så er det jo altså ikke for at nusse og pusse med komodovaranerne. Men når vi går og prikker til dem og nusser ned af dem, så er det fordi, at hun bliver blandt andet ultralydsscannet i et led i et større forskningsprojekt for at finde ud af, hvordan at ovarierne udvikler sig hos hunder i fangenskab. Så der er hun faktisk trænet til at kan tages ud af anlægget, ind i en kasse, og så bliver hun ultralydsscannet af en dyrlæge. Og så indsender vi alle ultralydsbillederne sammen med spytprøver til Barcelona Zoo, som samler alle data der, og så skal udgive en større artikel om det. Og så forhåbentlig så kan man se forskelle i ovariernes udvikling ved de forskellige komodovaraner i fangenskab, og afhængig af, hvad de har fået at spise sidste gang. Og så skal det forhåbentlig gøre os lidt klogere på, hvorfor at dødeligheden hos hunderne er linket til læggenød, altså de kan lægge deres æg i fangenskab. Vi ved ikke præcis hvorfor, og i naturen kender man ikke til problemet, og man har altså heller aldrig lavet en obduktion af en komodovaran i naturen, fordi at der er andre komodovaraner, og de kommer altså æder dem, hvis der er nogen, der dør eller skrænter lidt.
Så derfor så har man ikke fundet nogen i naturen, desværre. Og varanerne, der skubber vi lidt til dem og prikker til dem, sådan så at de er vant til proben fra, når de skal ultralydsscannet. Og ved handen, der gør vi det også, fordi at der bliver også lavet nogle hørelsestest af dem fra tid til anden. Så der har været et forskningsprojekt om komodovaraners hørelse. Og derfor så går vi og prikker dem lidt op ved hovedet, så de er vant til, at man kan sætte nogle forskellige aggregater på dem, så man kan måle deres hørelse. Og derfor så er det jo vigtigt, at varanerne er vendet til det, og det er de så blevet trænet til. Når vi napper dem i forbenene, så er det fordi, hvis de skal behandles eller have en indsprøjtning, så foregår det i forbenene, og derfor så går man sådan lige og napper dem, så de er vant til berøring, og at der bliver holdt i forbenene, sådan så at man ikke skal til at bedøve dem, for så at kunne give dem en behandling i tilfælde af, at de bliver syge. Så alt sammen er for at lette arbejdet for os, men også for varanerne. Det er lettere, at man kan kalde på dem, og de så kommer, end at man skal til at fastholde dem og slås med dem. Det er ikke altid til dyrepasserens fordel, nemlig. Så derfor så er de trænet. Og alle dyr kan jo trænes. Er det ikke farligt at gå ind med dem? Jo, det kan være farligt, og vi tager også vores forholdsregler, så hvor igen, ligesom ved giftslanger, så er kollegaerne varskoet om, hvor man er henne. Når vi er derinde, så er vi heller aldrig alene på arbejde, så der kan komme nogen og hjælpe os. Og så har jeg en stor krog med, sådan så at man kan holde dyrene på afstand, i stedet for at skal bruge fingrene til at holde dyr på afstand med. Det kan godt være noget træls noget, hvis de kommer med munden åben. Så er det lidt rarere, at man lige kan skubbe dem til side med en stor krog i stedet. Du har nogle tænder med, vi kan ja, prøve at se. Ja, jeg har taget nogle tænder med, fordi at tænderne hos komodovaranerne, de er meget specielle, helt krumme. Og så er der faktisk på indersiden, der er der små savtakker, og på ydersiden af tanden, der er den sådan helt knivskarp, og det kan man måske se her. Nu kan jeg prøve at vise det med min negl. Nu ved jeg ikke, hvor godt det bliver på film, men nu prøver vi lige. Kan I se, hvis jeg lige tager, så sker, så kommer der simpelthen en helt fli af min negl af. Og det er altså fordi den er super skarp. Og tanden er ikke bare skarp. Og igen, vi har ikke været inde og pille den ud inden af en komodovaran. Det er altså en, de har tabt. De er tandfæens værste mareridt. Hvis vi vender den om, så kan vi se, at der er hul ind i tanden. Så inde i tanden sidder der en anden tand, ligesom på de her babuskedukker, hvor du har en mindre dukke inde i en større dukke. Så her, når tanden den går af, fordi man har spiser noget, man står og flår i, jamen, så er der allerede en ny tand, der sidder klar og blottet og er klar til at flå videre. Og tænderne, dem mister de i takt med, at de spiser større byttedyr. De bliver også bare udskiftet generelt. Og for større byttedyr, det er jo sådan noget som hjort. Så nu har jeg lige taget sådan et stykke af en klov med for en hjort, fordi det er noget, der er blevet skidt ud af komodovaranerne. Det er det, de ikke kan fordøje. Og der kan man se, den er altså helt udhulet, så knogle og det, der har siddet nede i kloven, det er helt væk. Men nej, det kan ikke fordøjes, og derfor så kommer den altså med ud igen. Hvordan nedlægger sådan en sit bytte? Den er jo ikke giftig som sop. Nej, altså den måde, de nedlægger byttet på, det kommer an på, hvad det er for et type af byttedyr, de går efter, fordi de spiser alt kød, de er ligeglade med, hvad det er for noget. De er også ligeglade med, om det er et ådsel. Så de går rundt langs strande og leder efter fisk, der er skyllet i land, muslinger, krabber, skaldyr, hvad de lige kan finde, ikke også da? Så spiser de det. Og så går de også gerne ind i grotter og tager flagermus, flyvende hunde, og piller ned fra grottens tag. De går ind i landsbyer, hvor vi mennesker jo altså også er, og så tager de og spiser rester fra restauranter, hvor restauranter nogle gange smider ud til dem, for simpelthen at lokke dem til. Fordi største indtægtskilde er jo komodovaraner, og derfor så vil man jo gerne have, at der er komodovaraner, når turisterne kommer. Og derfor så udfodrer de altså nogle gange også til de her varaner, selvom de ikke må mere. Så det spiser de også. De spiser geder, de spiser høns, som vi har taget med, hunde, katte, børn, ældre. Det ryger altså også. Og så også vandbøfler. Når man nogle gange ser det her med vandbøflerne, at de bider en vandbøffel, og så går den i flere dage, og der går blodforgiftning i såret, og så spiser de det. Det er ikke helt naturligt. Det er et menneskeskabt situation, for der var ikke vandbøfler før, og de har ikke udviklet sig til at tage vandbøfler. At der er vandbøfler, gør, at de spiser dem, men de spiser altså også fra tid til anden et menneske, men det er jo ikke naturlig kost. Så de ville egentlig hellere tage noget, der var lidt mindre og gjorde mindre skade på dem. Så hvis de finder en død dyr, en død vandbøffel, en død menneske, en død hund, en død kat, hvad nu end det måtte være, så vil de hellere tage det ind og tage noget, der er sundt og rask, fordi det skal man slås med. Og de er altså ikke større, end at de synes ikke, det er rart at skal slås omkring ting, hvis man kan lade være. Hannerne bliver større end hunderne, fordi de skal kæmpe om rettigheder til hunder. Så når hunderne lugter af, at det er parringstid, så kan der godt komme mere end en han til fest.
Og hannerne stiller sig op på bagbenene, og så griber de fast rundt om hinanden, og så står de og bryder, indtil at den ene så bliver så udmattet, at han ikke længere kan, og så kan parre sig med ungene. Men hunderne har slet ikke behov for en han. Derfor så har de heller ikke behov for at være kæmpe store. Så i fangenskab er det registreret flere gange, at der er sket jomfrufødsler, altså hvor hunderne har lagt befrugtede æg, uden at nogensinde har været gået sammen med en han. Og det ved vi jo, fordi de er klækket selv i fangenskab, har gået for sig selv hele livet, aldrig været en han, og vupti, så laver de bare nogen. Og det gik god mening, fordi arten jo lever på øer, og svømmer man for langt væk, så der ikke er nogen hanner, så må man jo bare lave nogen til de næste hunder, der formentlig kommer. Hvis de så lever sammen med hanner, så kan de også godt gøre det? Eller... De kan sagtens parre sig også. Og hvorvidt de kan det, eller hvorvidt de gør det i naturen, hvor meget det gør os i naturen, det ved vi ikke. Vi har ingen registreringer af det, at det har fundet sted i naturen. Det, der kan være lidt trikset ved krybdyr generelt, det er, at de fleste krybdyr har sædgemme. Og det vil sige, at de behøver ikke at være sammen med en han hvert år for at lægge befrugtet. Ikke? De kan bare gemme lidt sæd fra tidligere sæsoner og så lave nogen til. Så de behøver ikke det hele. Når hunderne de graver ægene ned i under jorden, så graver de meget, meget, meget dybt ned for at undgå, at duften den spreder sig til andre varaner, fordi de passer ikke på deres unger. Så hvis der kommer en anden varan forbi en ræde og kan lugte, der er æg, så går den altså ned og æder det, også selvom det er deres egen far, også selvom det er deres egen mor. Når ægene klækker, så ungerne de er mange gange mindre, de er kun omkring de her 20-25 cm. Og så skynder de sig op i toppen af træerne, og så lever de første mange år i træer og er trælevende dyr, fordi nede på jorden, der går mor og far rundt, og de æder altså ikke, hvis man kommer for tæt på. Så der er ikke noget med at passe på ungerne. De må klare sig selv. Hvor gamle er det, dem, vi har her? Dem, vi har herinde, de er fra 2012. Så de her to her, de er kønsmodende dyr, og det har sådan set egentlig ikke været tanken til at starte med, at vi skulle have voksne komodovaraner på nuværende tidspunkt. Det var meningen, at vi skulle have unger, men fordi der kom unge boom i 2012 og 14, eller 13-14, så har der simpelthen været for mange unger i Europa, og man har haft svært ved at finde plads til dem, så vi har hængt lidt på vores. Det er vi selvfølgelig ikke ked af, men anlægget måtte godt have været lidt større og haft lidt nogle flere fordele i forhold til at skulle lave avl. De to dyr, vi har, bror og søster, så vi skal skille os af med en af dem for at få noget ind, der er urelateret. Så pt. Så avler de ikke. Hvor meget større bliver de, end det vi ser der? Altså, de stopper jo aldrig med at vokse, men typisk så hannerne, de kan komme op til 3 meter, det er med hale, og så op over 150 kilo med mad i maven. Og det siger altså ikke så lidt, de kan nemlig skifte, veksle ekstremt i vægt. En komodovaran, de kan æde 80% egen kropsvægt i en måltid, så derfor så er det jo så det er ikke så meget at sige. Så typisk så ligger normal vægten omkring de her en 60 til små 100 kilo. For en voksen han. Hvor mange år kan sådan en blive? I fangenskab der er det op omkring de 30 år, plus minus lidt. Og det, der så har været problemet i fangenskab, det er jo, at hunderne de har haft en for stor dødelighed omkring 6-8 års alderen, på grund af ægbinding. Men de kan blive ældre også. Er der også sådan et program med dem her, ligesom der var med skildpadderne derinde? Altså komodovaraner kan du ikke have i fangenskab, hvis det er, at du ikke deltager i nogle af de bevarelses- eller de bevarelsesprojekter, der er i naturen, så man skal donere penge til det, for overhovedet at have komodovaraner i fangenskab. Man skal deltage i forskning, man skal træne dem, man skal registrere alt, hvad man laver med dem, og det skal man for at indsamle en hel masse viden, så det er krybdyrenes svar på pandaer, kan man sige. Det er komodovaranerne. Det er den, der er mest samarbejde med. Og de er super lækre. De er så fede, fordi det er den største øgle, så publikum elsker dem. Vi elsker dem som dyrepasser, fordi der er rigtig meget arbejde med dem, og man skal ikke diskutere om at få midler til dem. Det er også altid rigtig dejligt. Er det kun jer i Danmark, der har dem? Nej, Randers Regnskov har også. Altså, I er flere, der har dem. Hvem har I samarbejdet med omkring de her? Alle andre europæiske zoos. Alle europæiske zoos arbejder jo sammen i forskellige grupper. Så vi arbejder jo primært i den gruppe, der beskæftiger sig med reptiler og amfibier, altså padder og krybdyr. Hvor kommer din egen interesse fra for de her dyr? Altså min interesse for dyrene er ikke komodovaraner og alt sådan noget. Det er frøer og tusser og salamander og så også de danske krybdyr, der faktisk har været min interesse. Så jeg er gået, lige siden jeg var helt lille bitte, lige her i Vissenbjerg Skov med min morfar. Og der var der ikke noget federe, end hvis det var, at det var om foråret, hvor der var tusser og frøer, der ligesom var begyndt at gå på land, eller i sommeren, når tusser og frøer var gået på land og på vej ned mod vandhullerne.
Og så kunne vi tilbringe en hel dag bare ved at stå med røven i vejret og kigge på små tusser og frøer. Og være ude og finde snoge, stålorme, firben i den danske natur. Og det er sådan set det, der har været min indgangsvinkel til at synes, at krybdyr og padder er spændende. Jo mere arbejde der er med dem, desto mere spændende er det jo for os, der arbejder med dem. At den er stor, at den er flot, at om den er sød, det synes jeg i og for sig er mindre interessant. Det er mere arbejdet i dem, som er det spændende. Og jo mere det giver mening, desto federe er det. Jeg synes, at det er federe at lave noget, hvor man kan se, at det har en positiv effekt i naturen. Og det er de jo repræsentanter for, at nu laver vi jo ikke noget i naturen. Vi giver penge til projekterne i naturen. Men ved at vi har dem, vil folk få set på dem. Folk får mulighed for selv at kunne donere penge her hos os direkte til dem i naturen. Det gør jo, at man er med til at lave en forskel. Og det er jo det, zoologiske haver skal kunne i dag. Men du har jo stadigvæk fat i det med den danske natur, som du vil kigge lidt på. Det skal vi også se på. Vi har også andre projekter i terrariet end kun eksotiske dyr. Vi har også et stort naturbevarende projekt med strandtusser, som vi har her. Og strandtusserne, det er nogen, som der i Assens Kommune skal ud på nye lokaliteter rundt om i kommunen. Og dyrene her, de er oprindeligt indsamlet fra naturen af, og har været inden forældrene i hvert fald, og lagt deres æg i fangenskab. Ungerne, de har så været haletusser her, og nogle af dem er allerede sidste år blevet genudsat i naturen, og så har vi gemt nogle her til året efter. Og det er fordi, at de nye lokaliteter, hvor dyrene skal ud på, der vil vi gerne sætte både haletusser, etårige og toårige dyr ud, for at være sikker på, at hvis der nu kommer en tør sommer eller tørt forår, at vandhullerne udtørrer, så dør alle haletusserne, og det vil sige, så har vi altså ikke nogen tilbage på en ny lokalitet. Og derfor sætter man både etårige og toårige ud også. Og strandtusen hernede, det er jo en af de mest truede padder, vi overhovedet har i Danmark. Og strandtusen her, den kan man kende, det ligner måske lidt en skrubtusse, men den har altså en gul fartstribe ned ad ryggen. Og strandtusserne herinde, de er jo kun lige blevet lagt som små ægstrenge sidste forår. Og det er jo altså så store her, de så er lille år efter. Og strandtusserne ligner lidt en skrubtusse, men den er meget anderledes. Den bliver meget mindre. Og så har den gule stribe ned ad ryggen. Og når de så løber, så løber de faktisk lidt ligesom en mus. Små korte stræk, hvor de løber ret hurtigt. Og hopper stort set ikke. De kan godt, men de løber meget mere. Så de ser sådan lidt sjove ud, hvis man står ude på strandingen. Så kan man risikere at høre dem her i foråret. Man kan også måske være heldig at se dem løbe rundt. Men det er altså mest om aftenen og om natten, at man vil kunne høre eller se dem. De er meget, meget, meget karismatiske og sjove, når de nu tøffer rundt her. Og specielt nu her lige i foråret. Nu er dem her, de er lige blevet vækket her for små 14 dage siden, hvor vi stille og roligt har kørt deres temperatur op i køleskabene. De har sovet i her hele vinteren, hvor de har været lige ned omkring frysepunktet og vende, sådan så de har været i en vinterdvale, sådan så det ikke kommer som et chok for dem, når de nu kommer ud i naturen. Og vi har to kar med dem. De mindre tusser, og så har vi de lidt større tusser, dem der har gået igennem deres haletussestadier og forvandlet sig til tusser lidt hurtigere end alle de andre. Der er altid nogen, der stikker lidt af. Og de er altså noget større, så dem har vi herovre for sig selv, fordi vi er lidt bange for, at de spiser de andre. Nu kan vi lige prøve at se, om der ikke skulle gemme sig nogen af dem, fordi de er nemlig noget større. Der er sætter nogen der. Og vi kan da lige tage en herover til sammenligning med, så man kan se størrelsesforskellen. Og man kan godt se, der er en væsentlig forskel i størrelse på de små og de store af dem. Så vi er lidt bange for, at de store muligvis kommer til at spise de små. Så derfor så er de delt op. Og det er, der er måske mange, der tænker, nå jo, en tusse og haletusse og så videre. Det er meget nemt at tage sig af, og det er det også. Det er jo ikke raketvidenskab, men man skal opdele dem. Alle dyrene er blevet fotoidentificeret, så vi faktisk kender dem på prikkerne, så når de kommer ud i naturen igen og bliver genfundet måske af nogle forskere, så kan man sætte dem ind i et program, og så kan man finde, hvor tusserne kommer fra. Så alle tusser, de bliver taget billede af, og det kan jeg godt hilse at sige. Det tager altså lidt lang tid, når man står med 500-600 dyr, der skal tages billeder af. Så er det ikke sådan lige en time, så er man færdig. Og de ligger ikke nødvendigvis stille. Og det er jo dyr, der er helt nede i den her størrelse, der bliver taget billeder af.
Når de så er blevet sat ud i naturen, sidste år der havde vi en biologistuderende med ude, som sad efter udsætningen, så sad hun hele aftenen og hele natten ude på lokaliteten og registrerede, hvad laver tusserne, der er blevet sat ud? Hvor løber de henad? Hvad laver de egentlig herude? Kommer der rotter? Kommer der køer? Kommer der mennesker? Hvad sker der? Kommer der fugle lige her, hvor de bliver sat? Og det har hun så registreret ned, sådan, så man får en facit på, hvor det er bedst at sætte dem. Fordi det kan godt være, at vi har en idé om, når vi sætter dem ud om dagen, så er det her, det er godt. Men om natten, så er der måske fyldt med fugle lige på den lokalitet. Og fuglene gør ikke nødvendigvis noget, men det er bare træls at sætte 1000 tusser ud, og så bliver jogget ihjel af ænder eller køer, for den sags skyld. Så det er sådan noget, vi også laver. Og mere end bare her i Terraria, at vi er også ude på lokaliteter. Og det er jo ikke kun os, der laver det her. Københavns Zoo er også med i, og Randers Regnskov laver også strandtusser, så vi kan sætte ud i flere steder af Danmark. Før de når det her stadie, så er det jo noget af en proces. Kan du prøve at forklare, hvad sker der med den, før den går fra haletus til? De starter jo med at være haletusser. Haletusser, de lever under vand, og de kan trække vejret under vand. De har gæller, ligesom fisk. Ikke helt på samme måde, men det er en gællesætning, de har. Så spiser de alger, hvor de går og rasper deres sten, så deres mund sidder faktisk under neden på haletussen. Og så har de jo hverken ben eller arme. De har en lille hale, så man kan svømme igennem vandet. Og før man når hen og bliver til en frø eller en tusse i det her tilfælde, jamen så er de jo nødt til simpelthen at lave helt om på, hvad det er for en slags dyr. Så de begår næsten selvmord. De laver deres tarmsystem om til, at de skal være rovdyr. De udvikler lunger, og deres gæller falder af. Munden sidder ikke under neden på frø og tusser. Den sidder jo op foran, så den brækker simpelthen af. Den her raspede mund, den falder af. Og så danner de en ny mund. Øjnene flytter op oven på hovedet, og der begynder at brække lemmer ud på dem. Og så optager de simpelthen deres egen hale. Så haletusen begår nærmest selvmord for at blive til en frø, fordi den omdanner hele dyret til noget helt andet, end det var. Ved man, hvordan de formår egentlig at holde gang i, at de holder sig i live under den proces? Jamen altså, de holder sig i live, fordi det hele sker ikke på én gang. Alt stopper ikke på én gang. Det kommer gradvist. Og man vil også se til at starte med, så man ser man som regel bagbenene først, der brækker ud. Og så kommer forbenene, og så er man jo klar til at begynde at optage halen, fordi så kan du ikke længere komme rundt med en hale, så skal du til at bruge ben i stedet for, og så kommer lungerne, så man kan delvis gå op på land. Og ved at de har et slimlag, så gør det jo altså også, at man kan holde lidt væske om sig hele tiden og respirere lidt igennem huden på den måde. Og hvordan de holder sig i live under det, jamen hvordan holder vi os andre i live? Vi alle sammen stammer jo fra salamanderlignende dyr af. Alle dyr, der har ryggrad, det er vores forfædre, det er padderne. Uanset om man er en giraf, et menneske eller en skildpadde. Er det en skrøne, hvis at der ryger et ben og sådan en frø, så vokser det ud? Nogle padderarter kan regenerere rigtig godt, og de kan regenerere meget bedre, end vi kan. Men salamander har man set det meget værre ved, end man har set det på frøer og tusser. Fordi de klarer sig rigtig dårligt, og derfor kan det være lidt svært at se, om de er rent, hvor meget de regenererer. Men salamander har man, hvor det er, de mister lemmer og vokser ud igen. Hvor mange er I tilknyttet terrariet herude? Jeg er lige omkring de her 28 ansatte i terrariet. Og det er jo så ikke os alle sammen, der er fuldtidsansatte. Vi er fire dyrepassere, hvor tre af dem er fuldtidsansatte. Så har vi en direktør, vi har et par biologer ansatte, og så har vi nogen, der er teamansatte, som kommer og formidler i weekenderne, som er biologistuderende og ungarbejdere osv. Så det er ikke alle, der er på fuld tid, men cirka 28. Og så fra tid til anden, så får vi jo studerende ind fra SDU, som er biologistuderende, som skal ind og lave projekter omkring naturbevarelse eller genudsætning eller hørelse eller hvad det nu måtte være, de skal skrive projekt om. Som vi så stiller dyrene til rådighed for. Så alle de ting, som ikke er invasive for dyrene, det vil vi gerne stille dem til rådighed for. Det skal man jo som zoologisk have. Så skal vi deltage i forskning. Og biologistuderende skal lave forskning, så det passer jo faktisk rigtig godt sammen. Hvor mange år har Vissenbjerg Terrarie egentlig eksisteret? Vi har været her 50 år. Det her i år til sommer. Så har vi været her 50. Hvordan er det egentlig startet, ved du det? Ja, det startede af en privatperson, der hedder Carlo Gram, som er blevet lokket til af den gamle Vissenbjerg Kommune. Og Carlo Gram, han har så startet udstillingen ved at lave en hel masse anlæg til forskellige krybdyr og padder, og har udstillet det. Det har ændret sig meget siden dengang. Dengang der tog man ud i naturen og hentede alt, hvad man overhovedet kunne. Ikke i dansk natur, men i hele verden.
satte det ind i fangenskaber, og når hvis det så døde, så tog man ud og tog noget nyt. Og man solgte også dyrene og sådan noget, når der var overskud. Og sådan fungerer det altså ikke mere. Så det er lavet lidt om siden da, men det startede af en privat. Og ved at han så dør, så blev det lavet om til en fond, og så har det været fond eget siden. Så er vi ved giftslangerne, og vi skal have fået indlandstaipaner i dag. Og derfor så, når dyrene nu de går sammen, så er vi nødt til at dele dem op i to. De kan ikke finde ud af at spise sammen. Hvis den ene så bliver hurtigt færdig end den anden, så risikerer man, at den begynder at spise den andens mad. Så for at der nu ikke kommer nogen uheld ved giftslangen, så piller vi den ene ud, og den anden den bliver fodret i anlægget, og så bytter vi rundt til næste fodring. Jeg arbejder med giftslanger. Det er vigtigt lige, at ens kollegaer er klar over, at vi skal til at have giftslangerne ud. Sådan så, at de ved, hvad det er for noget, at de skal ind og hjælpe med, hvis der nu skulle ske et eller andet. Og i tilfælde af, at det nu skulle ske, at man blev bidt, så har vi et skilt på, hvor der står, hvad man er blevet bidt af. Så kan man se, at jeg er blevet bidt af indlandstaipanen, dens latinske betegnelse. Og så er der behandlingsproceduren bagpå. Og den sætter også på væggen, den sætter ude i billetsalget. Sådan så hvis jeg nu kalder, at jeg bliver bidt, så kommer der nogen og begynder at lave førstehjælp. Nogen ringer efter 112, og nogen ringer så til giftlinjen, som udstikker retningslinjer til UH om, hvordan behandlingen skal foregå. Så! Så kommer vi til det vigtigste. Det er at huske låse og tjekke, at låsen virker, inden man forsøger at prøve at åbne. Og så er der klar til, når der skal fodres. Så er den ene, den bliver taget ud bagved, og den anden, den er i anlægget. Og så er der klar til, at vi kan fodre for publikum herinde, uden at der sker noget med slangerne, og så bytter vi dem rundt bagefter. Grunden til, at der står mere udstyr, end jeg bruger, det er fordi, at i tilfælde af, at der nu sker noget, og der er nogen, der hurtigt skal ind og hjælpe mig, så duer det ikke, at de først skal finde udstyr. Så derfor står der klar til dem ved siden af døren, så de kan tage og sætte dyret tilbage, putte ned i en kasse, og så kan det blive første hjælp. Det vil vi meget gerne reddes nemlig. Så kommer det her ned på kassen, og den bliver taget ud bagved. Jeg er færdig med indlandstaipanerne. Jeg sætter den ene ude backstage. Hvad er det for en slange, den her? Det her, det er en indlandstaipan. Og indlandstaipanen, det er den, der er den giftigste slange i verden. Det er den, der har den kraftigste gift i forhold til, hvad hedder det, milligram, der skal til for at slå ihjel. Så den er ret ubehagelig, hvis man skulle blive bidt. Til gengæld, så er der ikke nogen mennesker, der er blevet dræbt af den i naturen. Den lever i det inderste del af Australien, den er skumringsaktiv, og derfor så kommer man ikke så meget i kontakt med den i naturen, heldigvis. Og i fangenskab, så de tilfælde, der har været, hvor det har været bid, det har været tørbid. Der er jo ikke nogen slanger, der er giftige til jer for os. De er jo giftige, så de hurtigt og effektivt kan nedlægge byttedyr. Hvis de bider i forsvar, så bider de som regel for at få et rovdyr til at holde sig på afstand, og derfor får man ikke nødvendigvis gift.
Men I har alligevel meget respekt om det, når I arbejder. Jeg kan høre, at du fortæller, meget, hvad du super laver. Super meget respekt omkring giftslanger. Der findes ikke modgift i Danmark, så hvis man bliver bidt og får fuld skrue for gift, jamen, så risikerer man jo altså ikke, at man kommer på arbejde nogensinde igen, eller hjem for den sags skyld. Så derfor så skal sikkerheden være på plads. Det er også derfor, vi har en hel procedurgang for, hvordan og hvorledes vi arbejder med dem her. Og vi laver ikke noget Steve Irwin, hvor vi skal hen og have fat i dem med hænderne og prøve at frihåndtere og alt sådan noget, fordi det ville være simpelthen at sidde og lege med en ladt pistol. Der er en mulighed for, at de kan gøre det, og derfor så gør vi det selvfølgelig ikke. Så prøver vi at være så skånsomme over for dyrene som muligt, så vi bruger tænger. Nogle af dem håndterer vi slet ikke, dem får vi til at passere af sig selv, så de kan gå frem og tilbage i en kasse eller andet. Hvor stor del af terræet, eller hvor stor rolle spiller de her slanger på terræet? Altså, de spiller en væsentlig rolle i forhold til, at publikum, de er jo som regel vilde med noget, der kan, noget, der enten er mega grimt, mega stort, mega småt, eller mega farligt. Så i den grad, der spiller de en rolle. Vi har valgt herinde at tage nogle af de værste af de værste, så vi har sort mamba, som er den hurtigste giftslange i verden. Vi har indlandstaipanen, som er mindre kendt, men som er den giftigste slange i verden. Der skal 0,025 mg per kilo legemsvægt til at slå ihjel, og de kan indsprøjte op mod 110 mg per bid. Så derfor så vil man altså dø af at få fuld skrue. Men at man bliver bidt, er ikke det samme som at man dør. Der er ikke nogen registreret dødstilfælde fra den her art her. Fordi at hvis de bider, så er det som regel tørbid, og det vil sige, at slangen bider uden at sprøjte gift ind. Det er vigtigt at huske på, at slangerne de er jo ikke giftige tæger for os. De er giftige, så de hurtigt og effektivt kan nedlægge deres byttedyr. Og derfor så har de jo altså en kraftig gift, hvis byttedyret har opbygget en tolerance over for giften. Så i rummet herinde, der har vi valgt nogle af de værste af de værste. Alle kender sort mamba. De har ikke nødvendigvis set en, men de kender dem af ryg, fordi det er sådan, der tit og ofte bliver portrætteret. Så den sorte mamba er, fordi det er den hurtigste slange i verden. Og hvad er hurtigt? Det er op til 20 km i timen i topfart, så den kan suse afsted virkelig, virkelig hurtigt. Det er også den, der for os er den farligste slange at arbejde med, fordi den er dygtig til at klatre i træer, den er god til at komme i huller i jorden, og den er sindssygt hurtig fremad. Og så er dens forsvar ofte et angreb, hvor den rejser sig op og breder nakken ud og åbner munden og blotter sin sorte mund. Det er i navnet sort mamba. Så har vi en egyptisk kobra. Og den egyptiske kobra, det er den, man mener, der dræbte Kleopatra. Og det grund til, at vi har en kobra, det er, fordi alle kender kobra. Alle på en eller anden måde ved noget om kobra. Og rent formidlingsmæssigt, så er den rigtig god, fordi den er jo sådan en slags service-minded giftslange. Ved den rejser sig op og breder nakken ud, det gør den jo ikke, når den er på jagt eller har lyst til at bide nogen med sin gift. Det gør den jo for at sige, hey, her er jeg. Jeg er mega farlig. Mig skal du ikke gå hen og blive bidt af. Og derfor så har vi den. Det er den eneste rigtige kobra, vi har. Så har vi lidt klapperslanger, som også har de her, eller har sådan lidt service-minded gener. Den har en rangle for enden af halen, sådan så at hver gang, at den ligger og rasler med halen, så er det for at gøre opmærksom på, at den altså ligger der, selvom den er godt skjult, så kan den blive opdaget af større rovdyr, og så bliver den ikke selv jokket på. Det ville jo være træls, når man nu er i Amerika, at man bliver jokket på af en bison eller en eller anden større pattedyr. Et menneske for eksempel. Og så har vi en påfatter. Og påfatteren, det er en af de slanger i Afrika, der dræber allerflest mennesker. Og den dræber mennesker, fordi dens camouflage, den tjener det formål, at man så er gemt væk. Og på den måde, så bliver man ikke set af rovdyr eller af af byttedyr. Og så kan man ligge helt stille, og så når byttedyret er inden for rækkevidde, så slår den til. Problemerne bliver så, at vi mennesker jo har det med at lave marker og plantage og andet, og den er ligeglad med, om den ligger imellem visne bananpalmeblade, eller om den ligger ude i en naturlig skov. Fordelen for slangen er, at hvis den ligger i marker, jamen så er der som regel rigtig mange gnaver på grund af menneskelig aktivitet. Det, der så bliver problematisk, det er, at vi mennesker, vi render rundt derude og skal arbejde i marken, og så bliver man bidt i fødderne eller i benene. Og derfor så er der rigtig, rigtig mange mennesker, der bliver bidt. Samtidig så er vi i Afrika, der har man ikke råd til modgift, derfor så er der rigtig mange, der dør. Der er også langt til hospitalerne. Ved siden af den, der har vi den med de længste gifttænder i verden, nemlig Gabon viperen her. Og Gabon viperen, den har op til 6 cm lange gifttænder, der ligger vippet op langs ganen,
og som kan sprøjte gift ind lige netop der, hvor giften skal virke. Så når den ligger og ligner visne blade på bunden af regnskoven, og der kommer et byttedyr gående forbi, så slår den ind over, og så får den sådan set de her store hugtænder direkte ind i bughulen på byttet, hvor den sprøjter en stor mængde gift ind, så byttet dør ikke øjeblikkeligt, men næsten, og det gør, at de skal jo ikke kæmpe med det, og så kan de begynde at æde byttet ret kort tid efter, at døden er indtruffet. Det er ikke den farligste, det er ikke den værste. Den har et lille udbredelsesområde i verden. Derfor så er der heller ikke super meget menneskelig kontakt. Men det er en meget, meget, meget smuk slange, som er rigtig fint, fordi den har tilpasset sig fuldstændig det underlag, den lever på. Og var den nu i visne blade, jamen, så ville den være usynlig. Selv hovedet har en køl, ligesom man kender på for et visne blad, og næsten formet som et blad. Så den er meget, meget, meget smuk, men har kæmpe store tænder. Tænderne hos de store slanger, viberne, der sætter der sådan en kæmpe stor kroget tand derinde, der har en hulning herude i spidsen. Hulningen i spidsen, det er der, hvor giften den bliver sprøjtet ud, og den er altså fremadvendt. Der er mange, der tror, den sidder på bagsiden, men den sidder faktisk på forsiden her, så giften bliver sprøjtet ind i derfra. Når tanden ikke skal bruges mere, så bliver den vippet ind langs ganen igen, og på den måde så kan slangen åbne munden og lukke munden, uden at tænderne stikker ud, når den har så lange tænder. De er modbydelige og spidse, og så er den helt kanyleformet. Og tænderne her, dem taber de hele livet. Så det her er ikke en, vi har revet ud af munden på slangen, det er en, der simpelthen er faldet ud. Og det her, det er altså for en klapperslange, det er ikke for den herinde, så havde den været noget større. Så det her, det er bare en lille tand, selvom den ser stor ud. Kan man se på en slange, om den sover eller den er aktiv? Nej, det kan man ikke. Det er sådan set det er rigtig sjovt, når voksne går rundt med børn. Så ofte så hører vi mange af de her forældre eller bedsteforældre, der så står og siger, prøv at se slangen, den ligger over i hjørnet og sover. Men sådan ser slangen ud, når den sover, når den er vågen, når den er ked af det, når den er glad. Altså altid. De kan ikke nogen øjenlåg, så de kan ikke lukke øjet. Så de vil altid se sådan ud, som de gør. Det eneste tidspunkt, at slangen vil, at det kan være svært at se slangens øje, det er, når den skifter ham. Fordi så bliver det sådan blålig-gråligt. Det lag, der er ud over øjet, det er et skæl, der hedder brillen, og på brillen, der skal den altså også have skiftet sin ham. Så der bliver den sådan lidt mat at se på. Det er vores sorte mamba i øjeblikket, og der kan man se, at øjet det er sådan lidt blågråligt i farven. Og det gør altså, at den inden så lang tid, så skal den til at skifte. Og derfor så skifter den altså også brillen. Nu har den bidt musen, og så sprøjter den sin gift ind. Og giften gør det, at musen den bliver lammet. Og så lige så snart den er tilfreds med, at nu går den i gang med at spise den, så begynder den så stille og roligt at arbejde sig rundt. Der kan I se, hvordan den er sådan helt gummiagtig i kraniet. Der vil den gerne op helt op foran på hovedet, så den kan sluge musen med hovedet først. Fordi på den måde så ligger hårene ind langs kroppen, og benene ligger ind langs kroppen. Og så er det lidt lettere, når den skal sluges i en mundfuld. Slanger, de kan ikke tygge deres mad, og de kan ikke bide det over, så det skal sluges helt. Så det, den gør nu, det er, at den begynder at stille og roligt bevæge den ene side kranet ud over, og så bagefter den anden side, så sætter der ind i munden 6 rækker tænder, og i de her rækker, der er der en masse små bagudrettede tænder, så hver gang den bevæger sine kæber ud over, så trækker den byttet længere og længere med ned i halsen. Og dernede, der tager musklerne så over og presser bagud mod maven. Og når den så spluger, ikke også, for at den ikke selv bliver kvalt, så sidder luftrøret helt op foran i munden. Så lige så snart den skal sluge, så kan den lige skyde sit luftrør ud under, så kan den ligge og trække vejret som igennem en snorkel. Så bliver den ikke selv kvalt, når den sluger. Hvor tit skal sådan en slange have mad? Jamen det afhænger jo primært af, hvad den sidst har spist. Så afhænger det af temperatur, fordi de omsætter ikke energi med det, de spiser til varme i kroppen, som vi gør. Så derfor så skal de jo heller ikke spise nær så ofte. Så sådan meget groft generaliseret, så fodrer vi dem 1-2 gange i måneden. Afhængig af art, afhængig af hvad tid på året, og afhængig af hvad de sidst har spist. Nogle gange nu får den en lille mus på 35 gram. Nogle gange så får den en rotte på over 100 gram. Så det varierer jo selvfølgelig også, hvor lang tid der så går, før man skal have mad igen. Og så afhængig af, hvordan opfører slangerne sig.
Fordi hvis de nu går i hamskifte, så skal de ikke have mad, fordi så gider de som regel ikke at spise. Så venter vi lidt. Så der er stor forskel på, hvordan vi gør det. Men vi får slanger hver dag. Men ikke alle sammen på en gang. Har slangen et fordøjelsessystem, ligesom vi har? Eller hvordan er slangen bygget op? Slangen har et fordøjelsessystem, præcis ligesom vi har. Slangen har de samme indre organer, som vi har. Vi har bare forskellige typer af mad, vi kan fordøje. Slangen den har udviklet en meget, meget kraftigere mavesyre, som nedbryder hele byttedyret, hvor vi ikke kan fordøje knogler og den slags. Så slangens mavesyre er meget kraftigere og tager altså knogler også. Den kan ikke så godt fordøje kreatin, hår og negl. Det ryger som regel mere ud i afføringen, men i forskellige dele. Så fodrer man med fugle for eksempel, så det der ikke bliver opløst, det er som regel fjermarven. Altså det midterste inde på en fuglefjer, det ryger med ud igen. Når nu du giver den sådan en mus her, er den død? Den er død. Vi bruger kun dødt. Alle døde eller alle hvirveldyr, altså dyr med en ryggrad, vi udfodrer med, de er døde ved udfodring. Og det er de af den simple årsag, det er sundt for slangen at fodre den med levende. Hvis vi lukker en levende mus eller en rotte ind i anlægget til slangen, så bare fordi vi har valgt, at i dag der skal den have mad, er ikke det samme som at slangen nødvendigvis synes, at den har et behov for mad den dag. Og så risikerer man, at man har en rotte eller en mus, der sidder og bider i slangen. Og i forhold til den giftslange, så er det jo selvfølgelig rigtig irriterende, at man skal ind og sårbehandle hver dag i 14 dage eller en måned, fordi der er en rotte eller en mus, der har bidt i hovedet på slangen. Slangen igen kommer jo ikke med gift nødvendigvis i forsvar. Og hvis den nu ikke har lyst til at spise musen eller rotten, man sætter ind, jamen så risikerer man, at den bare bider og markerer. Og så har man en rotte, der bider igen, og så har man lige pludselig et slagsmål. Slanger er jo i sagens natur ikke rigtig aktive jæger. Så de ligger jo i et område og venter på, at byttedyret kommer inden fra rækkevidde, og så slår de til. Eller opsøger byttet ved, at det sidder og sover i et træ eller under jorden og finder et eller andet og går ned i, og så spiser byttedyret der. Men det er jo ikke en gepard, der løber byttedyret op og så nedlægger det. Så derfor er de ret ligeglade med, om det bevæger sig for inden en fodertarm eller bevæger sig på egne ben. Selvom musen, den nu har fået er død, får den så stadigvæk gift? Den får stadigvæk gift. Det er nøjagtigt det samme. Det vi gør for, at slangerne skal tage deres byttedyr, det er, at vi varmer det op til kropstemperatur. Både fordi slangen ikke selv kan generere varmen, og den skal selvfølgelig ikke have noget, der er køleskabskoldt ved udfodring. Så vi varmer det op til kropstemperatur. Nu er det en taipan, den har ikke varmegrupper, men ved viperne, der kan de jo se varmeudstrålingen. Pythoner og boaer kan se varmeudstrålingen på deres byttedyr, og derfor så er det med til at stimulere den. Rotten mus lugter jo af mus eller rotte, eller kylling eller høne eller ged, eller hvad det nu måtte være, lugter jo stadig af byttedyr, selvom det er dødt. Så det stimulerer alle sanserne hos slangen, lige så fint som hvis det havde været levende. Så instinktet er stadigvæk, at den skal have noget gift? Så vi bruger ikke levende byttedyr, fordi det ville også overskride nogle gange det, man ønsker at fortælle og vise folk, fordi det bliver for voldsomt at se en mus eller en rotte, en kanin eller en høne eller en ged, en hjort, hvad nummer det er, skal ligge og lide af en forgiftningstilstand eller blive kvalt. Så det er jo altså ikke uden lyd nødvendigvis, så kan de jo godt finde på at skrige osv. Det vil også være voldsomt at skulle se på for børn og voksne for den sags skyld, og det vil heller ikke være rart for os andre. Altså, og heller bestemt ikke for byttedyret. Så derfor så er det dødt inden, fordi slangerne jo i sagens natur er ligeglade, om det var det. Og når den nu gaber et par gange bagefter, så sætter den lige kæber på plads igen. Hvor meget kan hovedet udvide sig på sådan en? Jamen altså, meget. Ja. Vi går op til noget, som praktisk så cirka 3 gange slangens eget hoveds bredde, og nogle gange op til en tredjedel af kropslængde, men det afhænger af art, og hvad den tilpasser sig til. Så nogle arter, hvor vores kongekobra, den er ikke særlig glad ved at spise større rotter, men den har også tilpasset sig til at spise rigtig mange meget andre slanger. Og når man spiser andre slanger, så kan den godt have foretrække noget, der er mere aflangt end kort og plumpt, som en rotte eller en høne er. Nu ligger musen midt på maven, sådan cirka. Er det der, hvor slangens mave er? Ja. Maven udvider sig afhængig af byttedyrs størrelse. Musen her, det er det største, den her slange kan få tager? Nej, vi bruger også kyllinger, og den får også rotter at spise. Og nogle gange så er det rotter, der vejer op til en 100 gram, 150 gram.
Men jo større byttedyr, desto længere tid går der, før vi kan fodre igen. Og vi fodrer slanger hver dag, men ikke den samme slange hver dag. Og det gør jo også, at vi skal hele tiden sørge for, at vi har noget til hver dag, at der kan blive fodret. Så nogle gange så er det de samme arter, der bliver fodret flere dage i træk, men det er så, fordi vi har mere end en, og så kan vi bytte dem. Er der så noget, der gør, I kan se, når de er sultne? Ja, afhængig af, når det er, at vi kigger på dyrene. Så for det første, så går vi ind og kigger, alt registreres. Så vi har registreret, hvornår har de sidst spist. Og der går vi ind og kigger på, er det ved at være en 14 dage, en måned eller 3 uger siden. Og så laver vi simpelthen en plan over, hvad vi nu regner vi med i den her uge, at vi kan fodre de her slanger. Men vi har altid en out, sådan så at hvis den nu ikke gider at spise, så har vi en anden slange, der kan tage et byttedyr i nogenlunde samme størrelse. Og det er fordi, at nogle gange sætter vi et skilt, og så er det ikke det, der kommer til at ske. Så når vi sætter vores netpyton på til at spise, så har vi som regel en plan for, at anacondaen skal have dagen efter. Og det gør jo, at dem, der så kommer for at se netpytonen spise, jamen, så gider hun ikke at æde. Så kan vi give det samme størrelse byttedyr, kan vi give til anacondaen. Men vi lader som regel også være med at reklamere for meget med, hvad vi fodrer hvornår, fordi vi risikerer at skuffe folk, fordi det er jo ikke dyr, der spiser dagligt, ligesom vi gør. Så derfor så er det meget, meget, meget svært at lave en foderplan, der holder. Og hvis vi lægger det ud, så er næsten altid nogen, der bliver skuffet, fordi vi i sidste øjeblik er nødt til at lave om, fordi dyrene gjorde noget andet, end vi regnede med. Så skal vi lige kigge på afføring fra indlandstaipanen. Og så kan man se, hvad der er tilbage, efter at de har spist mus. Og det, de har fået sidst at spise, det var også mus. Og det, man kan se, det er, at der er selve lorten der og der. Og så er der 2 hvide klatter, og de 2 hvide klatter, det er sådan set urea. Det er sammenpresset urinsyre. Så der kommer ikke tisse ud, som helt som hos os. Og slanger har ikke en blære på den måde, vi har det, så derfor kommer det ud ligesom i en fugleklat nærmest. Og her der er det altså sådan helt tørret. Og i pøllerne her, der kan man så se, hvad der er blevet tilbage af en mus, efter den har været igennem en slange. Og det eneste, der sådan set er tilbage her, det er sådan lidt hårrester. Og ind i hårene, der nogle gange kan der dukke en lille stykke knogle op nogle gange, som ikke er kommet helt igennem, fordi det er blevet indhyllet i, hvad hedder det, i hårene. Og på den måde er glædet med igennem, lidt ligesom når vi spiser majs. Og det man kan se også, det er, at man kan jo se, om der skulle være eventuelt parasitter eller andet. Her har vi resten af, hvad en mus er blevet til, efter den har været inde i igennem en indlandstaipan. Hvor lang tid har den mus cirka været igennem fordøjelsessystemet? Det er 14 dage siden, at de sidst har spist, så det her det er 14 dage siden, at musen har været helt. Og nu er den så kommet ud og en lille bitte pelsrest tilbage. Så den er simpelthen nedbrudt af slangens? Det er slangen, der simpelthen har nedbrudt den. Så det er, hvad der er tilbage i afføringen. Det er hårresterne, kan man se her, og en lille bitte smule knogle for de større knogler. Og det kan være med forskel, hvis de har ligget lidt længere tid, så nogle gange er der slet ikke knogler, og også afhængig af, hvor meget pels er der. Fordi det ligesom omkapsler knoglerne nogle gange, så de ikke når at blive helt nedbrudt. Lidt ligesom når vi spiser majs. Når sådan en slange her, den spiser, så bruger den det til at vedligeholde sin krop med, og så får den varme ved at lægge sig på en solbeskinnet plet. Og hvis den får det for varmt, så bliver den nødt til at finde skygge, før den kan få temperaturen ned i kroppen igen. Så det er det, der er forskellen for os og den. Og derfor så behøver den ikke spise så meget, som vi gør. Det længste tid, jeg har hørt om en slange har gået uden at tage mad til sig, det var i 2 år. Men hvis vi nu i stedet for at spise en frikadelle, så spiser en hel gris, så er vi nok heller ikke helt sultne næste dag.